Glædelig anden advent! Det ved jeg ikke, hvad var. Men ja, glædelig anden advent. Og som jeg nævnte i sidste video, så vil jeg starte hver video med et lille citat. Så her kommer denne uges citat. Moderskab. Drevet af kærlighed. Opretholdt af vin. Hehe, en lille joke. Men den her video, der vil jeg bare sige tusind tak for al din hjælp. Fordi du hjælper mig sindssygt meget på alle mulige punkter i mit liv. Og der vil jeg også sige, samtidig med, at du har den her klare, meget tydelige moderrolle, hvor du altid står til undsætning, hvis det skulle være nødvendigt, så synes jeg også, at du balancerer den rigtig godt med en form for veninderolle, der gør, at vi kan have nogle virkelig gode og dybe snakke, som kun gør vores bånd tættere. Så tusind tak for det, og tusind tak for dig. Jeg elsker dig rigtig meget. Så ja, glædelig anden advent, og vi ses i næste uge.